Ligner jeg en sten? Ja. Nu sagde du, jeg gjorde, du havde drømt, jeg var en meteor. Vi har taget en pose på Ninas stol. Vi ringer til Pirat. Han tager den. Jeg tager den. Det er sådan en anoreksiker, Hvis, jeg skulle lige til at sige, at den, der ligger for os, skal være et luks, men det gad jeg ikke, fordi så var det mig selv. Vi kommer simpelthen fra FN. Jeg er lige ved det. Fordi han har drukket sit eget tis. Ja, nu får vi lige en kommentar fra JJ The Big Panda of the New Year's Panda. Okay, altså. Prøv selv. Skal vi putte det her i modbladet? Maja er et æble. Jeg kan få en hel gaffel ind i munden.